Topkamp i Spanien. Messi er tilbage for Barcelona, og Barcelona plejer faktisk at have rigtig godt styr på Sevilla, sagde I om. Kan de så også slå dem den her gang? Ja, det tror jeg godt, de kan, og så skal vi lægge mærke til, at Lionel Messi kommer tilbage efter karantæne. Han sad ude senest, han kommer helt frisk, han kommer topmotiveret, så jeg spiller faktisk, at Messi vil gøre forskellen. Barcelona vinder, og Messi scorer. Det er mit spil. Tak for det, husk, der er masser af spil til fra Saka og de øvrige eksperter her hos Unibet.